Asian sensation. Der skal man forvente sig lange hvide sko, store hvide tænder og fuld fart frem. Det, der er med Asian Sensation, det er, at det er en livsenergi, og det er fuld fart frem. Og det er nogen, som tør at fyre den af, og det er et vigtigt eksempel over for alle de andre. Mine damer og herrer, Asian Sensation. Say, oh. Everybody in the house, come on, and let me hear you say, oh.